1 Minute Physics af netværk 5. Hastighed. Forestil dig, at en bold befinder sig i en givet højde. Højden har en ubestemt masse, som er beregnet m. Når denne bold står stille i luften, er beliggenhedsenergien, altså den potentielle energi, bestemt ud fra formlen E potentiel er lig med m gange g gange h, hvor m er boldens masse, g er tyngdeacceleration og h er højdeforskellen. Da den ligger stille, er den kinetiske energi, bevægelsesenergien, lige 0. Da bolden slippes, omsættes den potentielle energi til kinetisk, fordi der er energibevarelse. Som betyder, at når energi mistes et sted, kommer denne energi et andet sted hen. I dette tilfælde fra den potentielle energi til den kinetiske energi. Den mekaniske energi er summen af både kinetisk og potentiel energi, og denne energi er bevaret i frit fald, når ingen gnidningsfri bevægelse er indblandet. Så da bolden næsten rammer jorden, er den potentielle energi lige med 0. Den er uendeligt tæt på, fordi hvis den rammer, brydes den mekaniske energibevarelse. Der kan selvfølgelig ikke være nogen potentiel energi, da vi antager, at højden er 0. Her bliver den kinetiske energi, kin, er lige med en halv gange m gange v i anden, hvor m er masse og v er hastighed. Ud fra at der er energibevarelse, ved vi, at kinetisk energi slut er lige med potentiel energi start. Det vil sige, at en halv gange m gange v i anden er lige med m gange g gange h. Her kan m fjernes fra begge sider, da der ikke er nogen masse i et fald, og der kan ganges med 2 på begge sider, så det bliver v anden er lige med 2 gange g gange h. Dette bliver derefter til hastighed er lige med kvadratroden af 2 gange g gange h. På den måde har vi fundet en måde at beregne hastigheden fra bolden. Det vil sige, at hastigheden kun afhænger af højde og ikke massen.